på Flash News, din nyhedskanal. Det er i dag den 1. marts 2052. Vi har modtaget nogle målinger, som viser, at Golfstrømmen er gået i stå. Det viser, at den er helt nede på 60% af den kapacitet, der var i starten af det 21. århundrede. Allerede nu kan man se effekten af det i Europa, da temperaturen nu er blevet 0,8 grader lavere end i 2000. Mens resten af verden er steget med 4,3 grader i det samme tidsrum. Europas temperatur er som sagt meget lavere end tidligere, og det er der blandt andet nogle undersøgelser, der er forudset. En af dem, der har været med til at forudsige det, er Jørgen Poulsen, der er ved Københavns Universitet, og ham vil jeg gerne have lov til at stille videre til. Jeg stiller videre til dig, Jørgen. Tak, Finn. Ja, vores Golfstrøm her, som sørger for, at vi har et godt varmt klima oppe i Europa, på trods af, at vi ligger på samme breddegrader som det øvre Canada herovre. Den kommer hernede fra og trækker varmt vand med op. Den virker ved, at det varme vand kommer herop, og det så bliver kølet ned. Når det bliver kølet ned, så bliver det tungere, og saltkoncentrationen bliver stærkere. Det vil sige, at det synker meget kraftigt ned mod bunden, og det får lavet en tilbagerotation, så vi hele tiden har gang i det. Problemet er, at med den globale opvarmning, der vandet bliver varmet op, det vil sige, at det bliver større, kommer til at fylde mere. Der kommer masser af fersk vand ned, som gør, at saltkoncentrationen bliver mindre. Hvis det både bliver varmere og mindre, så får det ikke det samme nedfald i vandet, som gør, at tilbagerotationen ikke bliver nær så stærk. Det gør, at hele strømmen den bliver mindre stærk, og den får ikke transporteret nær så meget varme op. Man kan se, at nu er den nede på 60% af, hvad den var i år 2000. Og hvis det bliver ved, så i løbet af de næste 50-100 år, kan vi få en ny istid i Europa. Og det er ikke så godt. Tilbage til dig, Finn. Tak for det, Jørgen. Det var meget interessant at høre om. Mens Europa er blevet koldere og koldere, har resten af verden oplevet en global hedebølge. Det er derfor til kollaps af flere iskapper i Antarktis og en stigende vandstand. Det har så medført blandt andet store konsekvenser for området i Bangladesh. Så vi vil gerne stille videre om til John Fuglsang i Bangladesh. Tak, Finn. Jeg står nu i Brahmaputra-provinsen i Bangladesh, hvor de store oversvømmelser har skabt massive ødelæggelser. Havstigningen er nu kommet op på over 0,5 meter, og det har simpelthen fået havet til at gå over de primitive diger, som folk har lavet, og situationen er frygtelig. Jeg står nu op under taget på en fattig bangladeshisk familie, og de to nederste etager, de er helt oversvømmet, og befolkningen er på vej væk i både, og det er frygteligt. Vandet det stiger stadigvæk, og vi skal til ud. Det er så sørgeligt, fordi det samme er sket andre steder i verden, og for eksempel i Holland har de sagtens kunne bremse oversvømmelserne med kæmpe store diger, men det har folk simpelthen ikke haft råd til her, og nu ser vi så konsekvenserne af det, hvor andre lande må tage sig af flere millioner flygtninge. Og nej, kameraet må ikke komme under vand. Ja, jeg tror desværre, vi mistede forbindelsen til John. Det er meget beklageligt. Det er jeg meget ked af. Men vi kan til gengæld bringe nogle nye nyheder omkring, at en Category 5 orkan har ramt Beijing-området, og det har kostet flere tusind mennesker livet. Og så vil jeg gerne have til at stille videre til vores dejlige vejrmand. Har du sådan noget godt vejr til os, Paul? Tak, Finn. Orkanen, som vi snakker om, ramte Danmark i løbet af ugen, er i stedet for at køre sydom og rammer nu Holland, Belgien og Tyskland. Det mærkelige vejr jorden over har kulmineret i år, især med oversvømmelsen i Frankrig og de mange orkaner, som i løbet af året har ramt både Europa og Amerika. Og hvis vi kigger på 5-dagesprognosen, så får vi en del sol mandag og tirsdag, og temperatur omkring de 12-13 grader. Onsdag kommer der bevæger sig lavtryk ind over landet, og vi får temperatur omkring 9 grader og en del regn. Torsdag og fredag bliver det endnu værre, og der kommer mere regn, og temperatur omkring 6-7 grader. Tilbage til dig, Finn. Nu skal vi til et sted, hvor der er en del koldere, nemlig Sibirien, hvor flere huse de styrter sammen på grund af, at permafrosten den er begyndt at smelte. Og så har vi også lige fået en melding her, om at den sidste torsk i Nordsømuseet, den er uddød. Så nu er det altså en uddød art, torsken. God aften og velkommen til Flash-debatten, hvor vi i aften har besøg af 3 gæster. Den første gæst vi har, det er Jørgen Ankær fra Greenpeace. Goddag. Og den næste gæst vi har er
Carsten Mogensen, som er skeptiker over for det her miljøhalløj. Korrekt. Og den sidste gæst er vores helt egen klimaforsker, som vi allerede har hilst på i dag. Goddag. Ja, det første spørgsmål, jeg gerne vil have lov til at stille, det er, om det faktisk er fakta, at den her katastrofe, den er menneskeskabt, eller er den bare helt naturlig? Altså man kan se på statistikkerne over vores CO2-udslip her i vores CO2-indhold i atmosfæren, at det har ligget og svinget meget de sidste 650.000 år. Men det har aldrig nogensinde været på højde med det er nu. De sidste 100 år er det over fordoblet over de højeste indhold, vi har haft i atmosfæren. Så ja, det vil jeg sige der. Ja. Men Carsten, som skeptiker, der kan du vel næppe være enig i det her? Nej, de der udsving der, de har været der før, og det kan sagtens ske igen, og det behøver umiddelbart ikke at have noget med menneskeskabt katastrofer. Ja, Jørgen Anker, du er jo nok af en anden mening. Det vil vi også gerne høre lidt om. Ja, men nu synes jeg, at det Carsten siger, det kan jeg simpelthen ikke forstå, fordi vi har lige set en ekspert udtale, at de udsving, vi ser nu, de er over dobbelt så høje, som nogen naturlige udsving, der nogensinde har været. Og jeg synes, nu skal verden til at vågne op. Vi kan ikke blive ved med at benægte, at vi er ved at ødelægge vores planet. Hvad vil du så gøre det? Jamen, jeg vil lade være med at lave alle de udslip. Alt det svineri. Jamen, det kan jeg overhovedet ikke være enig i, fordi at vores forskninger, de viser jo, at tallet det er slet ikke så højt, som I nu går op og puster det op til at være. Så hvor vil I have pengene fra til at lave den forskning og lave det, der skal gøres og gøre arbejdet? I stedet for det at forske noget, som er unødvendigt for planeten lige nu, så kunne man bruge pengene på sygdomme og redde de fattigdom i alle verdens lande. Altså nu vil jeg godt lige have lov at sige, nu har vi allerede set, at Golfstrømmen, den er faldet meget i dens kapacitet. Så hvis vi ikke snart gør noget ved det, så kan vi forvente en ny istid i Europa. Er det det, du gerne vil have måske? Men kan det ikke bare være noget med tidligere forskning, der ikke har været så præcise? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Jeg tror bestemt, at vores forskere har gjort et godt arbejde. Når man ser på alle de artikler, der er blevet udgivet i tidsskrifter, så er det også meget få af dem, som er enige med dig. Jeg synes, at meget af det, I siger, det virker meget fornuftigt. Og selvfølgelig, jeg synes også, at du har en meget fin vinkel med, at vi måske kunne bruge pengene til noget andet. Men jeg kan ligesom høre på det hele, at vi ikke rigtig kommer videre i den her debat, fordi ingen af parterne vil give sig. Så jeg vil gerne have lov til at slutte af her fra Flash-debatten, og tak for i aften. Selv